dag er det mors dag. Og fordi jeg ved, det bliver en mega hyggelig dag i dag, så tænkte jeg, at jeg vil vlogge til jer. Og det er med på den her hyggelige dag. Her til morgen, der skal jeg ud og spise brunch med min mor og min lillebror. Så skal vi hjem til min mor og morfar. Og så skal jeg på et tidspunkt hjem og have lavet nogle afleveringer. Så det er sådan i store træk mine planer for i dag. Inden vi smutter afsted, skal jeg lige have pakket en pakke, fordi jeg har fået solgt et par jeans, som jeg har haft sat til salg inden for mine trend sales. De ligger her, og jeg vil lige vise jer, hvordan jeg pakker en pakke. Det er nogle mega fede jeans, men jeg får simpelthen ikke brugt dem nok, så nu er der simpelthen en anden, som er heldig at få lov til at overtage dem. Nu har jeg foldet bukserne fint. Og så skal de bare ind i den her pose. Så skal jeg lige have min telefon og finde pakkenummeret. Og så er pakken faktisk klar til at blive sendt afsted. Hvis du kunne have lyst til at se nogle af de ting, som jeg har til salg på min trend sales lige nu, så vil jeg sætte et billede ind af den her, og så vil jeg lægge et link ned i beskrivelsesboksen, sådan så I kan hoppe ind og tjekke den ud. Men jeg hedder altså bare Ronja Jørs derinde. Og jeg sætter ret ofte en masse tøj til salg til forholdsvis billige priser. Jeg vil i hvert fald mene, de er færre. Om ikke andet, så kan I altid byde derinde. Jeg er lige kommet hjem. Wow, hvor er jeg træt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er blevet så træt. Det var sindssygt hyggeligt at være ude og spise brunch, og det var også mega hyggeligt hos min mor og morfar. Nu skal jeg til at lave dansk aflevering, men jeg er bare så træt. Jeg har lyst til at tage en lur. Men jeg tror, at jeg som et kompromis lige vil vise jer nogle planter, som jeg har købt for nylig. Og så vil jeg lave min dansk aflevering derefter. Denne her smukke, smukke sag har jeg købt i Søsterne Grene for cirka 35 kroner. Det kan også godt være, det var 38. Jeg har aldrig set noget lignende. Den har de her sjove, grønne blomster nærmest. Jeg ved ikke rigtig, hvad man skal kalde det. Det er helt vildt. Jeg faldt for den på grund af de her stængler, fordi jeg har set sådan peperomia-planter, som ser sådan her ud, men aldrig med de der grønne dutter. Der stod inde hos Søsterne Grene, at det hed en peperomia hybrid, men jeg har aldrig set dem før. Og så slog jeg dem op på nettet, og der kom alle mulige andre hybrider af den der peperomia frem. Så ja, jeg ved ikke rigtig, hvad det er for en, men den er mega cool, og jeg er vildt glad for den. Jeg håber, jeg kan få noget at passe på den. Derudover, så ved jeg slet ikke, om jeg har fået vist jer min nye monstera-plante. Den er så, så flot. Og den er faktisk i gang med at få et nyt blad heromme, og jeg glæder mig så meget til, det folder sig ud. Det er ikke så stort, men det er mega fint. Jeg elsker det her blad. Og så står den op af sådan en pæl. Og min nye saltlampe, som jeg fik af Mikkel i går. Mega sødt af ham. Jeg ønskede mig den vildt meget, og så sagde han, at han gerne ville købe den til mig. Så det var mega sødt. Men den der monstera-plante, den har jeg faktisk fået af en privatperson. Det var mega sødt. Det er min masters nabo og min gamle pædagog i børnehaven. Det var fordi, at jeg så en anden plante på en Facebook-gruppe i min by, hvor der var en, der sådan solgte den. Og så skrev hun bare til mig efterfølgende privat, at hun også havde en plante lignende, som jeg kunne få, hvis jeg var interesseret. Så det ville jeg mega gerne, og jeg er også så glad for den. Den står simpelthen bare så fint i det her hjørne, synes jeg. Og så har jeg rykket lidt rundt. Den der, den plejede at hænge herover, hvor jeg nu har nogle prismer. Og den der, den plejede at stå hernede, men nu står den der. Og så har jeg sat denne her sammen. Det var tre planter, og nu er den så en kæmpe. Det ved jeg slet ikke, om jeg har fået vist jer, men den er i hvert fald her. Og så har jeg faktisk solgt nogle af mine planter og har stadig nogle af dem til salg, fordi jeg har alt for mange. Og der er mange af mine planter, som jeg har sådan der to eller tre af, som er den samme. Så derfor har jeg ligesom bare besluttet mig for, at jeg kun må have en af hver, hvilket er svært. Men sådan er det bare, fordi jeg har simpelthen ikke plads til dem alle sammen. Og jeg har også begyndt at tænke på det der med, når man flytter ud, så har jeg jo slet ikke plads til dem alle sammen. Så hellere sige farvel til nogle af dem på forhånd, end at skulle gå af med halvdelen af dem den dag, jeg skal stå og flytte ud. Nu sidder jeg i min seng med min te og noget chokolade. Og jeg skal til at skrive denne her opgave. Jeg har allerede cirka skrevet en side af den i går, men jeg mangler stadig sådan tre sider. Så der er lige et stykke vej endnu. Men det vil jeg sådan set bare sætte mig og gøre, og så vil jeg vende tilbage, når jeg er færdig. Jeg vil ikke mere.
overspringshandlinger. Jeg er cirka halvvejs med min opgave nu. Oh my god. Jeg er næsten færdig. Jeg har skrevet nok tegn nu, hvilket betyder, at jeg reelt godt kunne stoppe. Men jeg mangler lige at læse den igennem og rette og sådan noget. Og så mangler jeg at nogle små ting. Men jeg er færdig lige om lidt, og det er så dejligt. Okay, lol, jeg glemte lige at vlogge et øjeblik, fordi jeg var så glad for, at jeg var færdig med min aflevering. Wow. Så jeg har lige lavet aftensmad. Jeg har bare taget et stykke rugbrød med 2 æg og noget spinat. Nu skal jeg til at se YouTube, så jeg har gjort mit fjernsyn klar. Og se lige, hvor fin min lampe er. Jeg elsker den. Jeg tænker, at jeg skal se den her video. Jeg har lige fået solgt 2 pakker mere, så dem pakker jeg lige, inden at jeg skal afsted. Det ved jeg faktisk slet ikke, om jeg har fået sagt, men jeg skal hjem til Mikkel her om lidt. Jeg skal lige pakke nogle ting og sådan noget, men ellers skal jeg afsted. Det er så ridiculous. Hej vloggen. Ronja, hun er lige bad, så nu kan I bare lige få lov til at høre, hvad hun skal i dag. Vi skal spise nogle morgenmad, og så skal vi derfra ud og kigge lidt på en opgave, hun skal aflevere. Og så skal Ronja i skole. Det var ærligt. Hej hej. Godmorgen. I dag er det mandag, og jeg er på vej i skole. Jeg har faktisk ret travlt. Jeg har lige spist morgenmad med Mikkel, og efter skole skal jeg være sammen med Natasha og Iben, fordi vi skal lave musikaflevering. Og der var jo også, det var morgentrafik der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var så dårlig til at vlogge i dag. Nej, i går hedder det. Jeg er mega træt. Men i går var en mega hyggelig dag. Det var også ret hårdt, fordi mig og Iben og Natasha sad og lavede fucking musikaflevering i 7 timer, tror jeg. Og vi er ikke engang færdige. Altså, det er virkelig sådan voldsomt. Men det er fordi, det er vores sidste aflevering, og vi vil virkelig gerne sådan gøre det bedste, som vi overhovedet kan. Så derfor bruger vi mega meget tid på det. Det var bare hårdt, men det var mega hyggeligt. Det var godt, vi havde hinanden i hvert fald. Iben hjalp mig og Natasha vildt meget, så det var vildt dejligt. Jeg sidder lige nu og skal til at spise min morgenmad, og det må jeg også hellere gøre, fordi ellers så når jeg ikke i skole. Men jeg er hjemme hos Mikkel lige nu. Der er ikke nogen hjemme, fordi de er alle sammen på arbejde. Mikkel er også på arbejde. Og jeg skulle først møde 12:30 i dag, hvilket var vildt, vildt dejligt. Og så har jeg fri ved 4-tiden, og så skal jeg bare hjem, og så skal jeg lave musikafleveringen færdig. Så. Jeg føler lidt, at hele den her vlog har været low-key skole, fordi i søndags, da jeg startede med at filme, havde jeg dansk aflevering. Mandag var jeg i skole og lavede aflevering. Tirsdag, som er i dag, er jeg i skole og laver aflevering. Men jeg er snart færdig med gym, heldigvis. Fuck, hvor bliver det dejligt at blive student til sommer. Men nu vil jeg spise, og så skal jeg i skole. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg ser så slidt ud i dag. Mit hår gider virkelig ikke, og mit ansigt bare sådan... Jeg er bare træt, og jeg fik den største vabel under min fod i går. Jeg ved ikke, hvad der er galt med mine fødder, men jeg får vabler af alle sko, jeg går i på nær Nike Air Force. Det er de eneste sko, som jeg ikke får vabler af. Men alle andre sko får jeg vabler af. Sådan, jeg havde Birkenstock på hele dagen i går, og jeg har fået sådan en her kæmpe vabel neden under min fod. What the fuck? Jeg ved ikke, hvad der er galt med mine fødder, men hvis du er typen, som får rigtig mange vabler, så må du gerne lige skrive noget i kommentarboksen, hvad dit bedste tip er, fordi... Altså, jeg er typen, der køber sko, fordi jeg synes, det er de fedeste sko i hele verden. Så går jeg med dem sådan der 5 gange og finder ud af, at jeg bare får vabler, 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 og det bare ikke bliver bedre. Og så bliver jeg nødt til at sælge dem igen, fordi jeg bare ikke kan bruge dem, fordi mine fødder bliver udlagt af at gå i dem. Så hvis du har så mange vabler, jeg bruger selvfølgelig vabelplaster, når jeg har fået vabler, men det er jo ikke altid, man ved, om man vil få vabler af et par sko. Så kan man jo ikke bruge vabelplaster på forhånd. Så hvis du har et godt tip til, hvordan man på forhånd kan undgå at få vabler, så må I meget gerne skrive ned i kommentarboksen.
Altså, det er virkelig mærkeligt vejr for tiden, fordi sådan der, det ene øjeblik skinner solen, det næste øjeblik står det ned i stænger. Og det er bare sådan generelt virkelig fugtigt, og wow, det blæser i dag. Jeg hader blæst. Jeg elsker alle de grønne farver. Vi har lavet skulpturer i Ål. Det her, det er Mathilde og Vicky og Lea. Den er meget flot. Den plejede at have klunker, men dem har Natasha udlagt. Og det her, det er vores. Den har Natasha lavet. Look at them details. Wow. Wow. Om lidt skal vi fremlægge, at det glæder vi os ikke til. Jeg er hjemme, og jeg lige snakker telefon med Mikkel i en times tid. Og så har jeg lige lavet mig sådan en tallerken med noget hummus og gulerod, sådan så jeg kan gøre mig selv i total work mode. Fordi jeg skal have afsluttet og færdiggjort den der musikaflevering, som mig, Iben og Natasha prøvede at lave i går. Det er en individuel opgave, og vi har sådan set også arbejdet individuelt med det. Vi har bare hjulpet hinanden. Mest Iben, der har hjulpet mig, og Natasha, vil jeg sige. Men jeg skal lave den færdig i dag, så det vil jeg gøre. I know. It's kind of sore. So I cooked dinner. And then... Halløj. Så er jeg sgu tilbage. Det føles som 100 år siden, jeg sidst har opdateret jer. Jeg har lavet min musikaflevering færdig, så har jeg spist aftensmad, som var nogle nudler, og så drak jeg en Cola Zero. Den nye Cola Zero er fucking god. Og så har jeg redigeret hele den video, som I ser lige nu, så jeg har været mega produktiv. Wow, der skiftede mit fjernsyn lige billede, så kom der nogle andre farver. Men jeg er klokken 11 om aftenen, jeg er mega træt, og jeg skal i skole i morgen, så jeg ved slet ikke, hvorfor jeg er stadig er vågen. Jeg plejer at gå i sving klokken 10, hvis ikke nogen gange før. Jeg kom lige i tanke om, at jeg helt har glemt at fortælle, hvilke eksamener jeg har trukket. Fordi jeg går i 3.G, så mange af jer nok ved, og på grund af corona er der aflyst en masse eksamener og sådan noget. Men alle 3.G'ere skal op i skriftlig dansk og SRP, og SRP er en mundtlig eksamen. Og derudover så skal man trække 2 eksamener, og min klasse har trukket en masse forskelligt, fordi vi har forskellige studieretninger og sådan noget. Men jeg har trukket engelsk mundtlig og musik mundtlig, og jeg er faktisk ret tilfreds og ret glad. Jeg er lidt nøjeren over det, fordi uanset hvad, er jeg altid mega nervøs til mundtlige eksamener. Jeg har faktisk også tilmeldt mig en studiekreds på mit gymnasie, som hedder Eksamensangst. Det er mega fedt, de har sådan en studiekreds, men det er sådan op til eksamenerne, så har de sådan ligesom en studiekreds, hvor man kan komme, hvis man synes, det er lidt ubehageligt at gå til eksamener, og så spiser man kage og snakker om, hvorfor man har angst for eksamener, tror jeg, og hvordan man kan gøre det bedre for sig selv. Jeg ved det ikke helt, jeg har ikke prøvet det endnu, men jeg skal til det i morgen. Så det glæder jeg mig rigtig meget til, fordi det er ikke som sådan, eller jeg ved ikke rigtig, om jeg har angst for eksamener som sådan, men jeg synes i hvert fald, det er virkelig ubehageligt. Men jeg ved ikke, om det er angst. Det er også lige meget, men i hvert fald så har jeg tilmeldt mig, fordi jeg synes, at det lyder hyggeligt. Og ja, så det skal jeg i morgen. Og så er vi jo tidlig weekend, hvilket er så luksus, fordi at det er helligdag torsdag, så i morgen aften skal jeg faktisk være sammen med min klasse. Mega hyggeligt. Viggo fra min klasse holder hygge hjemme i hans skur, så vi skal fejre, at det er tidlig weekend. Og så skal jeg være sammen med Mikkel resten af weekenden, så det bliver mega dejligt. Og ja. Men tusind tak, fordi at I har set med i den her video. Det er jeg mega glad for. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så må I meget gerne give den et like. Og så husk, at jeg har en trend sales, hvor jeg sælger mit tøj, hvis I kunne være interesseret i det. Jeg vil linke den ned i beskrivelsesboksen. Og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige, end at jeg håber, I har det mega godt. Og så ses vi forhåbentlig snart igen. Hej hej!